Madame Vestager. Som medlem af Europakommissionen, udnævnt af det europæiske råd og godkendt ved en afstemning i Europaparlamentet, forsikrer jeg højtideligt, at jeg under udførelsen af mit hverv vil overholde den europæiske unions traktater og charter om grundlæggende rettigheder, at jeg vil udføre mine opgaver i fuldkommen uafhængighed i unionens almene interesse, at jeg under udførelsen af mit hverv hverken vil søge eller modtage instruktioner fra nogen regering, nogen institution, noget andet organ eller nogen anden organisation. At jeg vil afholde mig fra enhver handling, der er uforenelig med mit hverv eller udførelsen af mine opgaver. Jeg tager denne forpligtelse til efterretning, der er fastsat i traktaten om den europæiske unions funktionsmåde, i henhold til hvilken hver medlemsstat har forpligtet sig til at respektere denne grundsætning og ikke at forsøge at påvirke kommissionens medlemmer under udførelsen af deres hverv. Jeg forsikrer endvidere, at jeg såvel i min tjenesteperiode som efter, at den er afsluttet, vil overholde de forpligtelser, der følger af mit hverv, i særdeleshed pligten til efter tjenesteperiodens ophør at udvise hæderlighed og tilbageholdenhed med hensyn til opnåelse, overtagelse af visse hverv eller opnåelse af visse fordele.